Gør det. Det er jo bedre, at jeg stopper ind, men så får den op langt. Lover med, han er oppe og kører. Han skal helt hen på midten, Kurt. Nej, han skal. Jo, den skal da kure derhen. Ej. Han har snor det hele. Du skal bare ned og have snoren. Han har det helt på. Ja. Han kan ikke komme op. Nej, det kan han da. Du kan bare tage det ind under maven. Skal du have hjælp, Magnus? Ja, kom så. Og løft under maven. Hold den, stå op. Nej, hvad så er han kommet? Nej, han springer over igen. Der er lavet sådan noget med noget plast eller noget gummimåtter. Ned der er en stråling og så lige ud. Og så ud her i par på. Det er nu der er herude. Der er mange unge mennesker derude. Om det alle herude ved åen. Kenzo! Kom så! Kenzo! Kom så! Kom så! Det var sgu da hunden selv, der var dum.